God aften YouTube. Jeg er Bagstrup Gamer, og jeg sidder her med Sofus. Hej. Og det ved jeg ikke, hvorfor den gør. Det er fordi, den tror, jeg laver world lidt, fordi jeg er single player commands. Hej til at blive creeper. Det får jeg i det andet afsnit. Mand, det vil være nat. Jeg kan jeg sender det så sent. Hvad fanden er det der? Okay, jeg har brugt cookie creepers, så jeg fik en masse cookies. Okay, det var da underligt. Okay, fireflies. Så her, diamant. Hvad må der ske, hvis man gør sådan her? Au! Hvad skal jeg løbe for det? En slags portalananas. Jeg har altid gerne været til at vide netter. Twilight Forest, hvad filen er det for noget? Det var et underligt sted, var. Ja. Må du se til? Jeg sætter noget mælk til den her. Ildfluer, der lyser, som man kan finde på træerne. Det er ikke lige noget, man ser hver dag i Minecraft, hva'? Ulve! Mange ulve i Twilight Forest. Jeg føler, at den hele tiden kigger på mig. Det her er da godt nok en fed mod, hva'? Ja, faktisk. Det bliver en god mod spotlight, det kan jeg mærke. Og den her mod, den er opdateret, bare så I ved det, og det er Twilight Forest. En rigtig fed mod. Oj, for fanden det. Og vi kigger lige, hvor fine vores portaler. Den der. Så vi ligger sådan her. Jeg kommer single player commands. Sæt home, siger vi så lige. Okay. Men så bliver det interessant at se, hvor vi ender, når jeg siger home. Nå, men man skulle kunne finde en masse mærkelige ting her i Twilight Forest, som mærkelige bygninger og meget høje træer. Grunden til, at træerne kan være så høje, er fordi, at ham, der har lavet modden, har gjort sådan, så at alt terræn blev meget lavere, så han kunne lade træerne høje. Og der skulle komme vildsvin og sådan noget i den her mod. Ej, se, der er sådan noget mudstone-værk. Se, der er en ged! Der er en ged! Jeg kan se en ged! Ged! Eller en vædder! Eller et får med nogle horn. Fint lidt for nogle geder. Gammelt ødelagt værk. Mærkelige træer. Og ruiner. Og et vildsvin. Desværre kræver den her ikke audio mod, til de lyder som de almindelige dyr. Og vi kan lige spole det op. Oj. Se så her. Hey, vent, man behøver ikke holde vejret. Det kan jeg ikke. Nå ja. Den har jeg ikke glemt. Det bliver da er det ikke et fantastisk sted? Jo. Med masser af forskellige dyr. Og bare så I ved det, så får man faktisk spawner eggs til det hele. Lad os se her. Hedge, spider, Twilight Lich, Hostile Wolf, Skeleton Droid, Bighorn Sheep. Okay. Swarm Spider. Spawn Naga, Wild Boar. Der er så mange fede ting her. Lad os se her. Twilight Wraith, Hedge Spider. Så tror jeg, vi har taget dem alle. Lad os lige prøve dem. Den var hyggelig. Den lød som en blaze. Den er som en enderman. Hvad var det, jeg sagde? Twilight Lich. Så prøver det ikke sådan her.
Nå, men lad os her. Hostile Wolf kan jeg ikke lide. Au. Skeleton Droid. Gå væk. Grimme ulve. Nå, men I behøver faktisk ikke spawne dem for at kunne finde dem. Ja, det mener jeg i hvert fald ikke, I skulle. Nej, lad os se hvad det her er. Skeleton Droid spawner. Ej, hvor interessant. Den har bygget sit eget hus. Blok elbrand. Han har sat ild til det hele. Hey, hvad fint er det der for noget? Lapis Lazuli, eller hvad fanden man nu udtaler. Jeg har aldrig lært det. Men det er en meget fed mod, og der bliver addet nogle få ting, der kommer over fireflies og sådan noget. Ildfluer. Ja, og på ildfluer. Så her. Så skal I kunne lave sådan nogle her. Ildfluer i sådan en form for glasting, dims. I skal bruge nogle roser og en diamant, før jeg kan komme herhen. Jeg må sige, der går en diamant død i tabet, men altså... Man må da sige, det er det værd. Vis den. Prøv at se, hvad der sker, hvis man putter en diamant i vand. Det er nice. Der kommer bobler. Så prøv at se, en lille sø på 4, hvis man dropper sygt mange. Over det hele. Pis. Jeg kom ikke lige frem tilbage. Prøv at der. Skills, mand. Ja. Ej, hvor er jeg bare vild. Nå, nu tror jeg, jeg smutter tilbage til der, hvor vi er. Kom frem. Farvel, YouTube!